World of Tanks. Ja, ja. Den stive hoved. Hej og velkommen til World of Tanks. Den stive hoved. Det er lang tid siden, jeg lavede en gameplay, og det her bliver en speciel gameplay, og ikke så lang. Det er simpelthen fordi, nu kan jeg forske min første tier 10. Det er meget specielt for mig, fordi det har jeg kæmpet længe for. Og jeg har brugt meget tid på det i dag, og det skal jeg nok forklare, hvorfor det skulle være lige nu. I kan selv se, at klokken er jo 1 om natten nu. Men lad os forske. Og normalt koster de 6,1 millioner. Men der er nemlig noget helt specielt, som jeg også kan se med garagen. Den er anderledes. Og der er der en ny rabat på tier 10'er. Så lad os få købt den, og jeg køber den uden mandskab. Min første tier 10. Den er jeg glad for. Og der skal man ikke forske noget. Men til 95 har det været en dejlig tank. Men det kører altså meget langsomt. Det kan godt være irriterende. Så vil jeg vælge altså at sælge den. Og sende mændene til barakkerne. Det har vi gjort nu. De skal jo på her. Og den har vi der. Og der. Der. Og der. Så er der ikke flere mænd. Så skal vi tage ansætte en ny. Jeg har så en fra en til 46, der allerede er forsket lidt op i noget. Ham tager vi. Så skal vi herom og omskole dem. Og der er nemlig rabat. Før kostede 200 guld, nu er det 100 guld. Det var derfor, det har været så vigtigt at få den op. Noget andet, hvis jeg kan se det herinde. Ups. Min sidste kamp, hvor jeg fik XP nok, der fik jeg faktisk 50.000 XP i dag. Det gør, at jeg fik en en dags premium. Der har også været en mission med 30 kills, som gav 300.000. Lækker mission også. Så det var dejligt. Nå, lad os gentræne ham her. Og den der. Og træning. Nuværende. Prøver vi lige lidt guld. Sådan der. Man kunne selvfølgelig også træne til 90%, fordi det går ikke så lang tid for op. Men jeg træner til 100%, ellers så virker evnerne ikke, der er på den. Og det er altså camouflage. Her kunne man så godt tage 90%, for der er ikke nogen evner. Men nu når der er, så tager vi den altså. Sådan er det. Og vi skal have noget ammunition i. Og vi skal ikke have HI. Vi skal have 20. 5. Skal vi have nogle HE med? Det ved jeg ikke. Nej, det skal vi ikke. Så køber vi 7 guldskud, og det køber vi altså for kredit. Sådan der. Og så skal vi altså have et lille reparationskit. Vi skal have manuel brandslukker. Og lægekit. Det skal vi selvfølgelig have med. Det koster lidt penge. Og så skal man altså huske. Altså det er jo det med at huske, som I lå mærke til, jeg glemte her. Automatisk, automatisk, automatisk. Sådan der. Så er det altid fyldt op. Og så smider vi altså minus 10% ladetid på. Monterer. Og vi smider camouflagenet. Og teleskopkikkert. Det er det, jeg smider på. Min første tier 10. Men skal vi ikke smide noget camouflage på os? Det synes jeg altså. Lad os se, hvad der passer her. Den der, den er fedest. Det er sommer eller ørken, så skal vi have sommercamouflage. Minder meget om den der. Den kan jeg altså bedst lide. Der tager vi den. Så er der vinter. Der er altså den helt hvide eller den der, og der synes jeg altså den der er fedest. Så det tager vi. Jeg har også overvejet at smide et lille mærke på. Smid et lille dannebro på. Men det gør jeg altså ikke nu. Det bliver på et andet tidspunkt. Vi accepterer det her. 3x125. Sådan der. Bruger vi lidt guld. Og så bliver det altså også lidt federe at se på. Først tier 10. Jeg har lagt de her replays op. Der vil jeg godt lige sige, at dem. Det er altså ikke noget, hvor jeg snakker. Fordi en replay, det er, at man kan ende i indstillinger her. Et eller andet sted. Jeg kan ikke huske hvor.
Ingen anelse, jeg kan simpelthen ikke huske det. Der kan man altså aktivere det her replay. Og det tror jeg ikke lige kan se det. Nå, der er sikkert en, der kan komme til at skrive, hvor det er, eller hvad det hedder, man skal aktivere for replay. Og der gemmer man altså det her replay, som bare er en kamp, jeg har kørt. Og hvis det er en rigtig fed kamp, så ligger altså sådan en replay op, men der bliver ikke snakket eller noget. Jeg ved ikke, om I har idéer, om jeg skal kommentere den, eller om jeg skal... Altså, for det er jo ikke mens jeg spiller, jeg sidder og snakker. Eller om jeg skal lægge musik på. I må gerne lige komme med nogle kommentarer, hvad I synes. Men jeg synes bare, at vi skal komme ind med den her for første gang. Og der er det jo sådan, som I godt ved, hvis det bliver en lortekamp, så klipper jeg altså lige og smider en bedre kamp ind. Så spiller jeg lige en kamp mere. Men vi tager lige en enkelt kamp, synes jeg. Hvordan det kan gå og prøve den nye her. Det glæder mig til. Så vi ses der. World of Tanks. Så er vi kommet ind i min allerførste kamp. Og noget, jeg er glad for, det er, at den kører lidt hurtigere. Den anden kører altså lidt for langsomt, synes jeg. Så er nogen, der siger, hov, det ser anderledes ud, det er sigtekorn i modpacken. Hvorfor gør det det? Og I kan også se hernede, der er noget nyt. Jeg arbejder på modpack og forbedrer den lidt, som hvad jeg synes, der er forbedringer. Den er ikke ude det her endnu, den her modpack. Jeg tester den lige og små ting først. Wow, den kører, den her kører en fin hastighed til 95, så den kører altså lige langsomt nok. Og så skulle den her skade lidt hårdere. Jeg vil meget gerne ramme på mit første skud. Kommer et par stykker herude, så det, der er noget herude også. Og den drejer altså også okay. Jeg har så også mandskab på 100%, kan man sige. Det er dejligt. Nu glemmer jeg at sige, at den skulle accelerere mandskab, for det vil jeg faktisk helst tage. Og det er simpelthen fordi, at hvis jeg gør det, så kan jeg hurtigt få dem op. Der var de i gang med anden evne. Så kunne man lige få et kill. Bum. Mit første kill. Det er meget fedt. Allerførste kamp. Og så lave et kill. Og jeg har ikke klippet, det er den første kamp. Så det er meget lækkert. Men de ligger altså også derude i siden og skyder. De skyder også derfra. Skal man lige tage et kill mere? Hvordan der? To kills. Au, jeg bliver ramt derovrefra. Krebsar. Og det er en tank, der den kan altså ikke dreje tårnet, men den har så også pænt meget panser foran. Jeg tør ikke rigtig køre frem. Sådan der. Og han kom ikke igennem. Det er altså det fede ved den. Og der kan jeg altså se hernede i hjørnet, han er altså 14 sekunder om at lade. Så jeg kunne sagtens køre frem til ham, men nu kan jeg se, at han til 34 derude, der kører frem. Så kører vi altså lige frem her. Sådan der, mand. Tre kills. Nu er ham der så lat, kan jeg regne ud. Og break den herovre. Men nu har han en til 34 røven. Og den der, så døde han også. 4 kills. Den er jeg så glad for, den her, min første tier 10. Det tager altså lidt tid at køre op til tier 10, og så har jeg kørt alt elite. Jeg har brugt lidt fri forskning til det jo. Det så I med til 95'erne eksempel. Wow, arty. Til 95'erne brugte jeg fri forskning til at få bedste ting på den først. Men så er alt andet er ikke fri, eller almindelig forskning jo. Jeg har også taget en del kampe. Ups, skal vi lige have det femte kill med. Ah, han døde lige inden. Gør altså lidt sløvt op ad bakken her. Der var artig skud. Jeg har mistet liv. Der er et skud på mig, der er blevet ramt. Og det er kommet igennem. Kan vi se her, hvad den skader. 727 der. Lad så. Jeg tog
bælterne. Den er begyndt at se det der, at man ikke kom igennem, når man så kom. Det er sådan lidt irriterende. Altså når man så meget bælterne, så kunne de jo se kritisk skade eller andet. Ej, han kører ind til siden der. Kom nu. Ej, jeg kom ikke igennem. Det her, hvor man så kan vælge at bruge guldskud eksempel. Og lade op. Så man er sikker på at komme igennem. Det er så fedt, de ikke kommer igennem mig. Det kan jeg altså godt lide. Jeg ved godt, jeg har en del den deroppe, men nu kører vi lige over og fjerner ham her. Ah, han døde der. Nice, første kamp vundet. 4 kills, 3000 damage. Ikke skidt. Ja, det er altså ikke. Skal man nå et femte kill? Kom så. Det skulle man. Det var så et guldskud. Lidt spild af et guldskud, men sådan er det. 5 kills, du. Jamen, der han dør nok lige om lidt. Altså, hvad jeg kan sige, den er god. Jeg er på ingen måde skuffet i et for første kamp. Lavet sådan 3000 damage. Jeg har lavet meget mere damage med T95'eren, men der var sgu lige en stolpe. Sådan der. 5 kills. Det var nice. Angående modpacken, så skal den nok komme ud. Jeg skal lige gennemtække den og det ene eller andet. Skal vi se her. Master emblem. Og master emblem, anden klasse. Og masterskytte. Jeg kunne også have fået manden med len, men vi var to. Der fik 5 kills. Er det ikke 5 kills, man skal have med for manden for len? Og så fordi vi er to, så er ingen af os, der får den eller hvad. Fordi det ser da heller ikke ud til, at han har fået den eller hvad. Det har han måske. Det ved jeg ikke. Men 2888 forskning. Så sætter vi den her på. Og den der. Fordi I kan se, at det her de er trænet op lige om lidt. Og det her så er evner, der gør. Som her. 6. sans gør kommanderen. Og det kan godt være, at jeg læser. Kommandøren står der så. Fordi jeg er ordblind, så jeg læser nok noget af det forkert. Men det er lige meget. Gør kommandøren i stand til at fastslå, om køretøjet er blevet set af en fjende. Den opnås, når man kommer op på 100%. Det betyder, når den lige er forsket færdig, så når jeg bliver spottet, kommer lige sådan en gul pære. Faktisk noget lignende den der. Jeg siger, du er spottet. Og det er altså meget fed ting her. Så. Men kom ind og få jeres 30 kills om dagen. Så får I 300.000. Det er altså meget rart. Så. Ja, første 10 af 10. Jeg er glad. Men det var det for denne gang. Kan I have det godt derude i YouTube. World of Tanks.